17. Det her er jeres guide gennem ruten og øvelserne. Den første post vi har, det er walking lunges på albuen. For at gøre det hårdere for jer, så gør vi det i stramsand. Reglerne for de her walking lunges, det er, at holdet til sammen skal gå 300 meter. Hver person på holdet skal gennemføre 100 meter, så der er en person, der starter, går 100 meter, og den næste person starter. Når alle tre personer har gennemført de 300 meter, så løber man videre til næste post. Reglerne for de her walking lunges, det er, når man har taget et skridt, så samler man fødderne, før man går den næste lunges. Man skal ned og ramme, markere, lægge ned på jorden hver eneste gang, man har taget en gentagelse. Hvis der bliver kaldt en no-rep, så træder man et skridt tilbage og starter derfra, hvor der bliver kaldt no-rep. Velkommen til post nummer 2 i Calisthenics Team Run. Det foregår i Dyrehaven i Vejle. Her skal I lave til sammen 200 push-ups og derefter 200 squats. Vi viser jer, hvordan I gør nu. Reglerne for push-ups er, at du har en dommer, der har en knytnæve, der ligger på jorden. Den skal du ned og ramme med brystkassen, og så skal du op igen. Ellers er det no-rep, hvis du ikke kommer ned og rammer. Alle buerne, de skal køre ned langs siden, og ikke herude. De skal køre ind langs kroppen. Reglerne for squat, det er, at man hele tiden skal have hælene i jorden. Man må ikke elevere fødderne. Det er kun, hvis du står på en bakke, at det er okay. Og så er det også okay at lave half squat, så man kun går ned til, at lårene er parallelle med jorden. Velkommen til post 3. Det foregår på Rødkilde Gymnasium. Vi starter på forhindringsbanen, hvor vi skal over armgangen, og vi skal over den store ribbe, der står dernede. Derefter skal vi over på gulvet derovre og lave assisted handstand. Det er sådan, at den første øvelse i armgangen og den store ribbe, det er en øvelse. Så falder man ned over ved ribben, så skal hele holdet tilbage og starte forfra ved armgangen. Alle tre på holdet skal igennem armgangen og skal over ribben og ned igen. Man må gerne hjælpe hinanden over på ribben. Armgangen skal man selv komme igennem. Reglerne for den sidste øvelse her, assisted handstand, det er, at holdet til sammen skal stå 6 minutter. Der er en, der starter. Når han går ned, så går den næste på. Personen, som assisterer den person, der står på hænder, må ikke holde ved fødderne. Personen må tage en arm på hver side og dirigere personen, så personen ikke falder. Det er den eneste hjælp, der er. Hvis man gerne vil stå frit, så må man også gerne det. Der er ikke noget krav om, at der skal være assistance. En mur er ikke tilladt. Det skal være en makker, der skal assistere. Det er reglerne. Velkommen til post nummer 4. Her er vi på Marmoladen, Lystbådehavnen i Vejle.
Her skal I lave Australian pull-ups, hvor hvert hold skal udføre 100 gentagelser til sammen, og hver enkelt person skal lave minimum 1 gentagelse. Øvelse nummer 2 heroppe er L-sit, og den må laves i dipbaren, og den må laves på jorden. Reglerne for Australian pull-ups, det er, at hvert hold skal igennem 100 gentagelser, og alle for holdet skal igennem minimum 1 gentagelse. Holdets dommer har en knytnæve på baren, som man skal op og røre med brystkassen hver enkelt gentagelse. Når man har lavet en gentagelse, skal man helt ud og lokke ud i armene. Og først når dommeren siger go, må man gå på næste gentagelse. Fordi gulvet er glat heroppe, er det tilladt at stille en person ind for at holde fødderne. Benene skal være strakte gennem hele udførelsen, og benene skal være samlet. I L-sit skal holdet til sammen holde 3 minutter. Det vil sige, som i assisted handstand, starter en person, holder den så lang tid man kan, eller holder den et vist stykke tid, går ned, og næste person går på. Man må skifte lige så meget, man har lyst til. For drengene skal fødderne pege op mod sig selv, så tæerne skal pege op mod sig selv. For pigerne må man gerne have strakte tæer, strakte fødder. En skalering af den her øvelse, det er at sætte sig sådan her med benene, hvor man trækker dem ind. Hvis man gør det, så skal man holde 3 sekunder, før det tæller for 1 sekund. Så kan I selv regne ud, hvor meget man skal holde derfra, for at man bliver færdig. Velkommen til post nummer 5, og det er også den sidste post, og det er Vejle Barpark. Her skal I lave dips og pull-ups. I skal først lave øvelsen dips, og der skal I igennem 200 gentagelser på holdet. Alle skal lave minimum 1 gentagelse. I pull-ups skal I lave 100 gentagelser. Alle skal igennem minimum 1 gentagelse. Reglerne for dips, som er den første øvelse, I skal igennem, det er, at dommeren har 2 hænder placeret på baren, og I skal ned og røre med skulderen hver gang. Når I kommer op igen, skal I strække armene helt ud, og I må først lave den næste rep, når dommeren siger go. Knæene, de må gerne bøjes, når I laver dips. Den sidste øvelse, I laver, det er pull-ups. I starter fra strakte arme. Når dommeren siger go, så skal I op over med hagen, op over baren, ned igen, helt straks, fuld lockout. Når dommeren siger go, må I lave den næste rep. Benene skal hele tiden være samlet. De må ikke være bøjet. De må ikke være krydset. I skal hele tiden have hælene samlet og strakte ben. Der må ikke laves noget kip op. Man må ikke svinge. Alle gentagelser skal være kontrolleret. Det her er den sidste post. Det hold, der først har gennemført team run, har vundet. Når det første hold er færdigt, så gennemfører de andre hold stadigvæk, for vi har stadigvæk pladser til anden og tredje pladsen. Når anden og tredje pladsen er kommet igennem, så fuldfører resten af holdene stadigvæk team run.